Vinderen er Biotherm Oil & Tonic, og vi fik Katrine Rappen, junior product manager for Biotherm, til at komme med op på scenen. Kombinationen af olie og tonic giver en virkelig god dobbeltvirkning og er den perfekte løsning til tør hud. Omega 3 og 6 olier giver pleje og næring, mens at mikroalgen virker opstrammende og tonende på huden. Et innovativt medlem af Biotherm-familien, så tillykke til Biotherm. With this product as I do, because it's an amazing product, it's a personal favorite. So this product is to advise and dream and all of our consumers. Thank you.